Harry's Descendo scales 76.5 kilograms. Altså, nu hedder det noget med kamp nummer, hvad hedder det, 8 eller 9, eller hvad? Faktisk 1. Jeg starter stævnen. Er det, du starter stævnen? Jeg starter stævnen, ja. Ja, det er den 9. profkamp, ja. Og nu nærmer du dig. Du snakker lidt om, at kamp nummer 10, det var sådan lidt et magisk tal for dig. Jamen, dem der arbejder på min karriere, siger, at der sker nogle store ting. De arbejder på lidt sofuld måde med mig, synes jeg det. Jeg kører altid lidt på sidste øjeblik, og jeg kører på deadlines, og får modstanderne lidt rimelig sent, og forbereder mig til den ene, og så får en anden modstander. Det bliver kastet lidt til højre og venstre, men jeg har fundet fornøjelse i, at det er så presset hele tiden. Nu har du fået, jeg har lige fået at vide, at du har fået en modstander, der hedder Gugibashvili. Ja. En Georgien. Ja. Noget at kigge på. Lille smule. Jeg ved, at han har mødt Andreas Lyngård også. Altså, det er en af de, der har besøgt ringen før, og jeg ved, altså, Anders gik alle omgang med ham, kunne jeg se på Boxrec. Så jeg tænker da ikke, det bliver ikke en kamp, jeg lige kan gå over, bare lige sådan, så der skal arbejdes lidt, men nu har jeg fået en ny træner på de sidste tre kampe, jeg havde, så jeg føler mig anderledes. Jeg føler mig lidt mere forberedt, og siden jeg blev far, så har jeg også en anden mål og en anden disciplin for det nu, end jeg havde for et år tilbage. Hvem er din nye træner? Det er Armin, der også er amatørtræner i BK Vitus, eller var tidligere, okay. Det ved man stadigvæk er, men har han fået en funktion i Vitus også. Okay. Hvad gør han ved din boksning? Jamen, han placerer noget op i hovedet på mig, som jeg ikke vidste, jeg havde. Han arbejder meget psykisk med mig. Får mig til at gøre nogle ting, jeg ikke engang selv vidste, jeg kunne. At jeg havde i mig, han hiver noget frem i mig. Så jeg venter bare på, at den rette udfordring kommer til mig, så jeg kan få det testet virkelig. Jeg ved ikke, om kampen i morgen, det måske bliver en udfordring. Altså, som sagt, jeg synes, rekordlisten af altså, 10 kampe og 13 tabte, det er alligevel en nogenlunde flot rekordliste af ham, jeg skal møde. Så vi får se i morgen, hvad det er, Armin har gjort siden sidste kamp og så nu. Men altså, jeg kan mærke en gevaldig udvikling også op i hovedet, og hvordan jeg tænker boksning, og hvordan jeg ser boksning.